Hvordan går det ellers? Jamen, det går så godt. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Fortæl. Jamen, jeg har prøvet det her nye, selvom jeg var sådan lidt nervøs i starten, ikke? Ej, det lyder sgu spændende. Er det godt? Ja, det er rigtig godt. Det er bare vildt fedt at eksperimentere. Ej, det må da også give en masse udfordringer. Jamen, det gør det, og jeg synes bare, at det er så fedt at være ovenpå. Ej, gud, det var mig. Altså, jeg kan godt bruge nogle udfordringer. Jamen, du kan da bare komme med. Hvad? Hvad snakker du om? Ja, hvad snakker du om? Det er jo lige her. I'm tired of using technology. I need you right in front of me.